Hej John, det er Chris. Hej Chris. Hey. Ja. Jeg skal lige sige noget. Det er fordi, hvad hedder det? Vi er ved at filme det der program. Ja. Så vi optager lige nu, hvis det er ok. Og så skal jeg lige spørge dig nogle flere ting. Ja. Er det ok? Ja. Okay. Og jeg tænkte, at den kunne fungere virkelig sjovt, som sådan en stor visuel ting. Tror du ikke, det kunne være ret sket? Jo, det tror jeg godt kunne fungere rigtig godt. Hvorfor har du valgt det univers? How big is the budget for a production like this? Why do you think you've been chosen to do a collection for H&M? Why does perfumes cost so much? Why have you become so popular? You're asking tricky questions, funny. What? God save the Queen. Who are coming as the VIPs tonight? Can you tell me? Secret. Thank you.